tid. Fattigdom og sult er forbundet med hinanden. Når en befolkning sulter, er det ikke altid fordi, der mangler fødevarer i deres område, men også fordi folk ikke har penge til at købe sund mad i tilstrækkelige mængder. Antallet af underernærede mennesker i verdens udviklingsområder er faldet siden 1992 med næsten 10%. Men 1 ud af 8 mennesker i verden sulter fortsat. Det svarer til ca. 840 millioner mennesker, og dem bor langt de fleste i udviklingsområder. Underernæring og fejlernæring er 2 forskellige konsekvenser af en dårlig kost. Hvis du får for lidt at spise, så får kroppen ikke den energitilførsel, der er nødvendig for at leve et aktivt liv. Men selvom du får rigelige mængder af mad, så kan du lide af fejlernæring. Hvis kosten er ensidig, kommer du til at mangle næringsstoffer, som din krop behøver for at forblive sund og stærk. Mangel på sund kost er særlig alvorlig for gravide kvinder og små børn under 2 år. Kronisk underernæring blandt børn i udviklingsområder er faldet, men 1 ud af 4 børn lever stadig med utilstrækkelig kost. At sulte under opvæksten kan bremse og skade et barns udvikling, så barnet er undervægtigt i forhold til sin alder eller holder op med at vokse i højden. I 2012 var ca. 15%, eller hver 7. barn i verden, undervægtigt i forhold til gennemsnittet. Børn, som starter livet med at sulte, mangler energi til at lege og til at lære. De får svært ved at få den sunde opvækst, som kan sikre dem et godt og aktivt liv som voksne. Alle børn og voksne skal kunne spise sig mætte i sund og nærende mad. Hjemme hos Christina Samson i landsbyen Matuli i Tanzania er der som regel råd til, at de kan få 2 måltider om dagen, og maden består af ris, majsmel og grøntsager. Christina har 4 børn, og som så mange andre i landsbyen, et lille bitte landbrug. Hun forsøger at få en produktion af høns i gang, men det er en kamp hver eneste dag at få råd til mad. Christina er ked af, at hun ikke har råd til kød. Nogle gange er der ikke råd til morgenmad, og de 4 børn må gå sultne i skole. Nogle gange drømmer Christina om, hvordan livet ville være, hvis hun havde tilstrækkeligt med mad. Jeg kunne ikke lide at være der.